Her er vores mening om alkohol. Når man indtager alkohol, har man mulighed for at prøve andre sider af sig selv, end dem man normalt viser. Ja, når man er beruset, er man ikke helt sig selv, og derfor kan man gøre ting, man ellers ikke vil ture. Yes. Når man drikker sig fuld og går til fest, kan man holde fri fra sin almindelige rolle og gøre vilde ting. Det gør livet sjovere og mere spændende. Mange bruger alkohol til at få en følelse af frihed. Alkohol nedsætter dømmekraften, derfor kan man nemt komme til at drikke mere, end man havde tænkt sig. Ja, her er en anden negativ ting med alkohol. Når man bliver fuld, kan man miste kontrollen på en måde, så man gør ting, man ellers ikke ville have gjort og fortryde. Alkohol kan virke ødelæggende på den sociale kompetence. Man får svært ved at vurdere, hvordan man selv virker og aflæser andres reaktioner. Høj indtagelse af alkohol til fester fører ofte til pinlige episoder, sociale selvmål, skænderier, dramaer og konflikter, uheld og ulykker og kriminelle handlinger. Vi synes alkohol er noget farligt skidt. Man skal vente med at drikke det. Til man er overtræden. Ja.